Drikker du selv juice og smoothies hver dag, eller spørger du? Nej, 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 nej. <laughs> nej, nej jeg sælger bare maskinerne. <laughs> jeg får øh, hver dag, så får jeg en juice eller en smoothie, og jeg vil sige 300 dage om året, så får jeg både en juice og en smoothie hver dag. Og det er jo heldigvis, fordi min familie også godt kan lide de her ting, så jeg ikke kun skal lave det. Og det er jo den største kærlighedserklæring, når min kæreste hun kommer og jeg sidder og klapper i tastaturet og forbereder Facebook-live eller hvad det og så kommer der lige sådan en grøn juice ind fra sidelinjen der. Ja. Øh, ofte i forbindelse med min frokost fordi jeg gerne vil have juicen sammen med min mad. Så, øh, så, jeg elsker juice og smoothies, og jeg kommer til at drikke juice og smoothies til den dag, jeg dør. Jeg synes, det er verdens mest geniale genvej til flere planter. Det er, er der noget, alle ernæringseksperter de er enige om. Der er meget, de er uenige om. Men er der én ting, de alle sammen kan finde fælles fodslag om, så er det flere planter. Punktum.